Hej venner. Det her det er min første videoblog, og velkommen til Life of Mille. Jeg har glædet mig helt vildt meget til at skulle lave den her intro-video til jer, og ja, velkommen. Jeg er helt vildt inspireret af nogle af de andre videobloggere, som Zoella og Life of Nille selvfølgelig, og Mega Miss Line og Christine Slot. Det er derfor, det har taget mig så længe om at starte med at lave min egen blog. Men så jeg en video af Mega Miss Line, og har set mange af hendes videoer. Og hun laver blandt andet en sådan, kommer du i gang med at blogge, og altså være YouTuber. Så det her det er min første YouTube-video. Og her på kanalen, der vil jeg vil lave noget vlogging, og så vil jeg snakke om hår, tror jeg. Jeg har lavet rottehælder i dag, fordi jeg synes, det er lang tid siden, at der er nogen, der har haft rottehælder på YouTube. Så jeg tænkte, at det skulle være min ting, at have rottehælder. Så er det jo vinter, og så har jeg en stor uldtrøje på. Så jeg vil snakke om tøj, og jeg vil snakke om hår, og jeg vil snakke lidt om makeup. Men så vil jeg også snakke om, hvordan man kan hjælpe andre mennesker, som måske har det sværere end en selv. Det er der ikke så mange af de andre bloggere, der snakker om. Så jeg tænkte, at det kunne være min ting også. Ja, jeg synes, det er vigtigt, at man hjælper andre mennesker. Og det tror jeg helt sikkert også, I synes. Så hvis I har nogle gode historier eller sådan noget, må I gerne skrive ind. Nu er der jo mange af de andre bloggere, som ikke sådan lige så gamle som mig. Og jeg håber meget, at I alligevel har lyst til at se med, selvom at jeg ikke er sådan 15 år, men er 21. Så jeg håber rigtig meget, at I har lyst til at følge med. Og I må stille alle de spørgsmål, I har lyst til. Jeg tænker, at hvis der kommer nok... hvis I sender nok spørgsmål ind på et tidspunkt, så kan jeg lave sådan en Q&A-video og lægge op med alle jeres svar. Jeg har ikke Snapchat, men det kunne godt være, at jeg skulle få det. Ja. Tak fordi I ser med, og vi høres. Hej!